det er, ja, før jeg læste dig, der læste jeg jo ikke digte, men så fandt jeg jo ud af, ikke? Så i virkeligheden har jeg gjort dem en tjeneste, ikke? Det er ikke andet end kortere linjer, ikke? Eller det behøver det ikke være, ikke? Og, og, det er meget, altså jeg har været meget ude på gymnasier og højskoler og sådan noget, ikke? Og har haft en fest med de der dansklærere, ved ligesom at sige, jamen hvis I ikke forstår det, så nok, fordi det ikke siger jeg noget nu. Det kan være, at det gør om 10 år. Det kan være, at der aldrig kommer til det. Hvis det ikke siger jeg noget, drop det. Du lytter til Radio Runke podcasten med snablen nede i Lola Når jeg, jeg, jeg tænker meget tilbage på, øh, hvor endte jeg egentlig? Hvordan endte jeg der, hvor jeg endte? Ikke? Og øh, Altså med alt det, der ligesom har været fremme nu her med MeToo og, og hele, hele det problem med, at, at man ikke har lov at være kvinde længere, og så bliver det sådan, øh, så dukker der sådan ligesom, du ved, når man har fået en kaktustorn ind, så kan der mm. gå uger, før den kommer op igen, ikke? Og her er der altså gået 52 år, før de begynder at bevæge sig ud af huden. Man kan hive dem ud og kigge på dem og sige, hvad var det, der gjorde, at jeg følte mig så forkert? Hvad, hvad er det, der gør, at jeg stadigvæk føler mig forkert? Hvad, altså, og, og, det er jeg jo ikke enig om. Altså, jeg vil tro, at... Det tror jeg næsten alle kvinder har. Det, simpelthen. det tror jeg netop også, ikke? Det er bare fordi, når jeg siger det, så er der altid nogen, der siger, at sådan har jeg det ikke. Nej, nej, fint. Nå, så må de jo lade være med at indgå i ja. samtalen. <laughs> men, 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 det er, er sådan hele det der samfundsmønster. Jeg synes, det er meget cirkulært. Det er de samme temaer, der kommer, som man havde i, i ungdommen, og så bliver man i 20'erne og begynder netop det der parforholdspjat. Så skal man være karrierekvinde, så skal man være en mor på en speciel måde, så skal du være voksen kvinde, og, og så lige pludselig så er, du, så er du i overgangsalderen. Og nu der står du i den fase, hvor du lige er blevet pensionist, og det er det samme fucking shit. Ja. Og, og så, altså, jeg har jo faktisk nyt de sidste 10 år det der med, eller mere, at, at, at blive usynlig. Ikke? <laughs> altså, jeg, jeg, og det gik op for mig, at, altså, fordi man har, i, i coronaen har været så meget hjemme, at jeg faktisk føler mig overvåget, hver gang jeg går ud. Jeg, jeg tilbragte to år, fra jeg var 19 til jeg var 21 under men det meste af tiden i Paris. Altså, du er overvåget. Du har ikke mm. en chance, vel? Det er simpelthen solbriller på, højhalset, gerne et eller andet løsødende. Aldrig stoppe for at kigge på kort. Nej, fordi radaren det... fanger dig med det samme, ikke? Ja. Som, ja. Lidt, som sådan et varmesøgende kvindemissil. <laughs> simpelthen, ja, simpelthen, ikke? Min datter siger altid, at jeg marcherer. Ja, det gør jeg, fordi det var jeg nødt til dengang, ikke? Du lytter til Radio Runkedor, podcasten med snablen nede i Lola Beigel. En af de sjoveste oplevelser, jeg har haft med det, det var at på et tidspunkt, havde jeg boet uden for København og flyttet tilbage til København, og er meget optaget af det alternative og terapier og det ene og det andet, buddhisme og... Så jeg læste øh, Gurdjieff og Uspensky, og jeg gik til Tai, chi, og øh, og så havde, og jeg gik også til noget drama, fordi jeg ville søge ind på skuespillerskolen. Og, sådan. og så Stanley Rosenberg, som en, øh, underviste mig i både tai Chi og, og drama der, så havde, sagde han et eller andet, så sagde, at det er ligesom Uspensky. Ja, sagde han sådan set. Hvorfor og så kender du det. <laughs> ja, og så efter øh, timen, så sagde han to spørgsmål. When are you coming again? And what are you doing with usbanske? <laughs> jeg læser det også sådan. Ikke? Og, og når, jeg kan jo godt se på det sådan lang tid bagefter, at det var igen den der unge kvinde, som læser noget sure gamle mænd har skrevet som ikke er andet end udelukkelse af, altså, vi ved i andre idioter. Ikke? Og så anbefalede han mig Sufi-historierne af Shah, Og dengang tog det jo, det har været i 76, øh, det tog tre måneder at få dem skaffet fra Aarhus Studie, et eller andet bibliotek. Og jeg troede, det var et eller andet, ligesom hos Benske eller sådan noget. Og så er det jo eventyr, lignelser, myter, Altså, jeg tror, det er noget af det, der har inspireret mig mest. Det er den der med, at hver gang man tror, at det er sådan, man skal gøre for at være en rigtig sufi, for at være woke, for at være politisk korrekt og sådan noget. Så river de det ned. Så river de det ned, mm. og whoops! Så står man tilbage og må selv tage stilling, ikke? Og det synes jeg er så fantastisk smukt. Det er jo også sådan, jeg selv synes, at digte og kunst skal være som du siger så smukt, jamen siger det der noget, eller siger det der ikke noget? Det nytter jo ikke, at man skal høre et stykke musik, og det må man kun høre, hvis man har taget en lang uddannelse. Man skal jo lytte til at og sige, det er ikke noget for mig endnu, måske engang. Det er jo sådan, jeg også har tilgang med musik og kunst for mit, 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 mit eget barn. Jeg tvinger hende altså ikke til at læse to det løsen, for det har ikke hendes interesse nu. Nej, men det er jo det der med, jeg overvejede på et tidspunkt at tage en uddannelse som biblioteksterapeut. Biblioterapeut hedder det. Det findes faktisk. Fordi det er det, jeg altid gør. Du ved, når jeg taler med mine veninder eller datteren eller et eller andet, så jamen, du skal læse. Ja. <laughs> Og det, man kan gøre, det er jo, som Stanley gjorde dengang med mig, man kan sådan ligesom sige, at læs den. Ja. Om de så gør det, om det er noget for dem eller sådan noget, ikke? Det kan man jo ikke vide. Men for mig er det noget af de lykkeligste øjeblikke i mit liv, det er, når jeg har fundet sådan en bog. Susanne Bryggers, Friers fra kærligheden. Altså, jeg gik rundt med den i armene i ugevis. Ikke? Det var sådan første gang, der var nogen, der havde forklaret mig, hvad det var, jeg havde oplevet på de der værtshus i Paris. Ikke? Og ved at rejse alene og bo alene i forskellige store byer og... Jamen, det har jeg jo ikke ment, og, sådan, ikke? og den kunne hun ligesom bøje i næren, ikke? Så, man, øh... så en lille bogpille, jeg, jeg, det, det, det gør jeg faktisk også. Jeg har altid nogen, hvis der er nogen, der har et eller andet problem, så siger ej, den skal du prøve at læse. Ja. Den er rigtig god, fordi jeg er sådan en, jeg vil have bøger og papir, jeg vil, jeg vil have æseløre, Jeg vil, jeg vil nyde det, og jeg elsker at se de bøger, jeg der har fulgt mig igennem i livet. Og den eneste grund til, når du kigger herop, at, at dine bøger ikke er der, det er, at de simpelthen er gået i mango. Jeg har udlånt dem og sagt, dem skal du have tilbage. Det blev ikke dit værk, og det var, jeg gik med op til prøve på teaterskolen i. Fordi det ikke, der var ikke nogen digte, der var lang nok, og jeg skulle fylde det. Så, så det blev Martha Tickernes århundredes kærlighedseventyr, fordi det er virkelig, virkelig, virkelig langt. Men kærligheden til bøger. Skal vi, skal vi ikke lege en leg, Dolarbejdel? Skal vi ikke sige, at nu, nu stiller jeg dig tre eksistentielle spørgsmål, og så finder du svaret i nogle af dine digte? Jeg vil gerne stille det første spørgsmål. Jeg lider af ulykkelig kærlighed til en mand, og jeg er midt i tyverne. Hvilket digt vil du så finde? Det tror jeg er for svært, fordi. Jamen så tager du bare et andet. Det er jo det, der er så dejligt ved vores program. Yeah. Det er dig, der laver reglerne. Ja. Yeah. <laughs> Next question. <laughs> så synes jeg, du skal tage et, et valgfrit. Ja. Yeah. Og så kan du lige uh, fortælle, hvem du vil ordinere det til. <laughs> oh, ja. ja, fordi... Et, der hedder Mona Lisas Hemmelighed. Åh, oh, det kan vi godt lide. Ja. Yeah. Du siger, at jeg altid smiler. Jamen, kæreste... Forstår du ikke, at når du ser mig, at du er selv til stede? Det var kort og præcist. Jeg elsker det. Det er jo også lidt en, en snyde-metode. Jeg vil jo frygtelig gerne høre din stemme læse din egne digte. Ja. For det er jo også en af de her kunstneriske hemsko. Hvordan skal jeg læse det op? Og der siger du jo med det bredeste smil, sådan som du selv synes. Ja. Men jeg ved, at det er jo en af de ting, som jeg og mange andre, der har gået med de her bøger og klemt dem ud i vores hjerter, at det er jo din stemme, vi hører i vores ører, når vi læser op. Så nu vil jeg gerne lige benytte mig af, at vi kan høre den. Ja. Skuffelser i parforholdet. Det er det næste. Jeg vil gerne høre, hvad ordinerer du til det? Øh, ja. Og Lola sidder og bladrer nu i den. Hvad er det for en digtsamling, du har der? En Men det, der er sjovt ved de to opgaver, jeg har fået nu, det er, at de faktisk går stik imod et af mine principper. Jeg ved ikke, om jeg har flere. Men det er ligesom altid at fokusere på det positive. Mm. Mm. <laughs> Så skuffelserne har jeg ikke beskrevet, men det her, det kan måske øh, forklare. Fordi skuffelser er jo kun skuffelser, fordi jeg har haft nogle forventninger til en person, som ikke havde noget med personen at gøre, men som havde noget med mig at gøre. Så det kan jeg ligesom ikke, dem må jeg altså bare sluge igen, ikke? Ja. Men det her, det handler om, det er fordi jeg på et tidspunkt var meget irriteret over, at mine venner og dem, jeg talte med, brugte meget en tid på, spekulerer på, hvad der ville være sket, hvis de havde gjort noget andet end det, de gjorde. Så det er jo meget skrevet... genkendeligt. Jo. Det er meget genkendeligt. Så har jeg skrevet det her, det hedder jeg, Hvis. Hvis min næse havde været noblere og håret lysere. Hvis vejret havde været bedre og humøret mindre trist. Hvis omstændighederne havde været nogle af andre og samfundet et andet. Hvis du havde elsket dig selv lidt mere, og mig lidt oftere. Hvis jeg ikke havde været mig. Hvis du ikke havde været dig. Hvis alting havde været anderledes, ville alting have været anderledes. Jeg sidder her og bliver helt rørt. Det minder mig om et af mine yndlingsdigte af den skotske poet, der hedder Roger MacGuff, der bruger syg, syg sort humor And stick there. I wanted one life. You wanted another. We couldn't have our cake, so we ate each other. <laughs> yeah. <laughs> no, somebody, somebody. So I think I am. Now I have to be a bit more ordinary here, because open market not a shop where you can just get a pill. I think I, I, something on a rainy day. En regnværsdag. Så kan du selv bestemme, om det skal være efter eller kærlighed til naturen, eller dyr, som du jo i den grad også har. Jeg vil lige fortælle lytterne, mens Lola hun kigger i den næste digtsamling, at redaktionshunden har, hvis han har noget af et crush på dig. Han er faktisk blevet linket af to omgange, fordi han er ved at vælte Lola. Gør han ikke det med alle? Nej, mis dig men han får også lov til at hænge som sådan en, en slatten kat på 45 kilo hen over dig. Det, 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 er meget sjovt, det her, faktisk, fordi øh, jeg sidder leder efter, fordi jeg har jo faktisk et digt, som hedder Menneskets bedste ven. Ja, det kan da kun give godt humør. Det skal du ikke være sikker på. Nå, okay. <laughs> Jeg forstår dig ikke, når du siger, at du er bange for at blive bundet. Ingen kan binde mig. Men jeg er jo også et menneske, ikke en hund. Ja, okay. Jeg kan godt se, hvad du siger. Ja, kæft for det godt skrevet. Du har en bog med, og den ved jeg, du ikke vil læse op fra, for det er faktisk <laughs> Lola Beidl på arabisk. Ja, det, det er fantastisk. Det var ja, det, Sim, som kontaktede mig på Facebook, som han er herboende og flygtede hertil og øh, oversætter Kirkegård og Lolarbejdel. Og, Beidle, og Taftrup og og til arabisk. Og jeg var sådan helt sådan, fordi øh, jeg ved jo, hvad der findes af poesi på arabisk. Altså selvom jeg kan jo ikke arabisk, så jeg har jo aldrig kunne læse på arabisk. men... Og sufierne siger jo mystics and poets mm -hmm. i samme åndedrag. Ikke? Så det var sådan, what? <laughs> og så mødtes vi. Og jeg har jo, men det er igen tilbage til sufierne, som jo er, som jeg altid vender tilbage til. Så den, nogle af de bøger, jeg ikke har. Jeg har meget få bøger, som jeg beholder. Og sufierne er, er nogle af dem. Dengang i 76 og op i 80'erne, så hver gang jeg kom til udlandet til London eller Paris så søgte jeg sufi bøger og der gik man jo boghandler og jeg har købt bøger om sufi ornamentik som ikke interesserede mig overhovedet men fordi det var